Sådan bruger du glukoseprognosefunktionen for lavt niveau om natten i din daglige diabeteshåndtering. Du finder denne funktion på startskærmen i Accu-Chek SmartGuide Predict-appen. Den viser dig risikoen for lav glukose de næste 7 timer og kan ses under grafen fra 21 til 02. Lad os se, hvordan du kan bruge den, når du skal sove. Her er Paul. Han er bekymret for at få lav glukose, særligt om natten, fordi han har haft problemer med det før. Hans læge har anbefalet at undgå lave værdier så meget som muligt, og Paul vil gerne slippe for, at både han og hans kone vågner om natten. For hun vågner hver gang han gør. Normalt tjekker Paul sin glukose og tager sin basalinsulin, før han går i seng. I aften kl. 22 får han besked fra Accu-Chek SmartGuide Predict-appen om risiko for lavt glukoseniveau om natten. Appen viser, at han har høj risiko for lavt glukoseniveau i første halvdel af natten mellem 22 og 01:30. Hvis han gør noget ved det nu, kan han måske helt undgå at få lav glukose, eller i det mindste gøre perioden kortere og mindre alvorlig. Med et enkelt tryk kan Paul se mere om prognosen, blandt andet hans aktuelle glukoseværdi, og hvad han kan gøre for at undgå at få for lav glukose. Efter at have kigget på det, beslutter Paul at spise lidt yoghurt for at holde sin glukose stabil gennem natten. Det skulle forhindre, at han får den lave glukose, som appen advarer om. Nu har han gjort, hvad han kan for at undgå lav glukose i løbet af natten, så han kan roligt gå i seng. Paul sover bedre nu, da han ved, at han kan forberede sig og undgå nætter med lave glukoseniveauer. Han føler sig fuld af energi, når han vågner om morgenen. I CGM Læringscentret kan du finde information og videoer om glukoseprognoserne. Hvad du skal være opmærksom på, når du bruger dem, hvornår de er mindre pålidelige og hvornår de ikke virker. Tak fordi du valgte Accu-Chek SmartGuide CGM-løsningen.